goddag og pas på, for nu kommer der noget, der er lidt alvorligt. Jeg er nemlig træt. Jeg er skidetræt af, at folk er så enormt sure i det offentlige rum og går rundt som sådan nogle små, let antændelige bomber, som virkelig bare venter på at springe i luften med vrede i hovedet på en. Vrede, som man ikke har fortjent, vrede, som man ikke overhovedet på nogen måde har været anden årsag til. Andet end man måske er kommet et hårstrå i vejen for et andet menneske, og så får den en på kassen. Fordi nogen skal jo have et møgfald, for ellers kan man ikke rigtig have det godt. Og jeg var ude for det her forleden dag, og jeg er jo så sådan en, der bliver helt påvirket af det. Jeg bliver helt ked af det i lang tid efter, og det er selvfølgelig også idiotisk, men det gør jeg altså, fordi jeg kan ikke tåle, at man taler hårdt til mig. Jeg kommer kørende ind til brusen, det er en lille brus, der er ikke så meget plads. Og den er ikke så overskuelig, den parkeringsplads, så først da jeg er kommet ind og egentlig sidder fast, så opdager jeg, at der står 2 ambulancer, så jeg kan ikke komme igennem. Så gør jeg det, som jeg tror, de fleste vil gøre. Jeg prøver at bakke. Jeg tænker, jeg må væk herfra. Der er et emergency her, der er sket et eller andet, og jeg vil ikke være i vejen. Så jeg prøver at bakke. Et øjeblik, jeg prøver at bakke, så kommer der en ambulance, en lægeambulance ind bagfra. Det vil sige, at jeg sidder fast imellem ambulancer. Det er jo ikke noget... Ja, det ved jeg ikke, om man kan have tænkt, men det var ikke noget, jeg gjorde med vilje. Det var ikke noget, hvor jeg tænkte, jeg skal lige sidde her mellem nogle ambulancer og sørge for, at de ikke kan komme nogen vegne og forstyrre det hele. Sådan tænker jeg ikke. Min eneste tanke er, hvordan kan jeg komme hurtigst muligt væk, så de her mennesker kan få fred. Så står der en dame, og jeg skal love jer, der var gået et splitsekund, så svinede hun mig til. Ja, kraftede mig for helvede, dit fede læsser, flyt dig der, hvad fanden er rende med mig, så se, skulle der komme for helvede væk, mand. Og jeg tænkte, du gode gud, heldigvis var der søde faldfolk, der lige fik gelejtet mig væk, og det tog et splitsekund, alt det her. Men det sad i mig bagefter, jeg tænkte, undskyld, hvad er det, hun tror? At jeg står hjemme under bruseren om morgenen og tænker, nu skal jeg ud og sørge for at være så irriterende som overhovedet muligt, og helst for nogen, som virkelig er i krise og skal hente sig en ambulance. Hvad er det, vi regner med? Så i stedet for det her vrede noget, så kunne jeg godt tænke mig at starte en bølge af venlighed, hvor vi tror det bedste om hinanden. Og jeg har det bedste udgangspunkt, det kan jeg kun sige. Jeg er nemlig opdraget af en kvinde, som troede på det bedste i folk. Når vi diskuterede, om man tjekkede bonger for at se, om man blev snydt, så sagde hun, og det hun blev berømt for siden, jeg har aldrig tjekket mine bonger, og jeg er aldrig blevet snydt. Det kan lyde dumt, men det var hun ikke. Hun var glad, og det har jeg også tænkt mig at være, og jeg håber, at I vil ride med på bølgen. Og nu er der ikke mere alvor for den her gang. I skal nok klare det. Farvel.